så er jeg kommet til Roskilde Sygehus, hvor vi skal interviewe en sygeplejerske. Jeg har et spørgsmål til kroppen. Vi vil høre, hvad der egentlig skete i kroppen, når man havde kræft. Sådan, hvad der skete. Sådan. Altså det, der sker, det er jo, at kræft, det er, når kroppen på en eller anden måde, der sker en celledeling, som er altså en uhensigtsmæssig celledeling. Vores krop, den består af celler over det hele, og når der så opstår en kræftknude et eller andet sted, så er det fordi, at der er nogle celler, som begynder at dele sig på en forkert måde, eller en uhensigtsmæssig måde, hvis man kan sige det sådan. Og så kommer der for eksempel en knude, eller man kalder det også en tumor et sted. Og den her tumor, den kan jo vokse, og den kan trykke på nogle ting. Hvis den sidder nogle steder, hvor den måske kan trykke på nervebanen, eller hvis den sidder i leveren, kan den trykke nogle steder, hvor det gør, at leverens funktioner, den ikke virker som den skal, eller i hjernen for eksempel, så hvis der sidder en knude i hjernen, så trykker den vores hjerne, den styrer stort set det meste af vores krop, så kan den jo genere. Og så begynder den, hvis den bliver tilpas stor, sådan en knude, at sende det, man kalder datterceller ud i kroppen. Det er også det, man kalder metastaser. Og så begynder den at sprede sig. Altså, hvad skal man sige, planter de her metastaser så andre steder i kroppen. Ja. Og de overtager ligesom pladsen for det, der normalt skal være i kroppen. Det væv og de celler, der normalt skal være i kroppen. Ja. Og det, ja, så altså, det går ind og ødelægger de normale funktioner. Ja. Hvilke af kræfttyperne er egentlig værst? Det er svært at sige, fordi der er selvfølgelig nogle former, som er mere sådan aggressive, altså hurtigere voksne end andre kræftformer. Nu kender jeg ikke sådan statistikken for alle kræftformer, fordi her har vi 4 forskellige slags, men altså det kommer også meget an på, hvornår er det, man har opdaget sygdommen. Hvis man opdager den tidligt, så er der jo større sandsynlighed for, eller chance for, at man kan fjerne tumor og det, der eventuelt skulle have spredt sig, end hvis der går for lang tid, og det har spredt sig for meget, så kan man måske ikke fjerne det. Så det er svært at sige, sådan, hvilken type, der er værst. Ja. De fleste mennesker bliver jo rigtig kede af det og bliver bange og tænker, hvad det kommer til at betyde for deres liv. Og jamen, det er jo meget, meget forskelligt. Nogle de tænker, at det her, det skal jeg bare kæmpe imod selv, og andre de er så kede af det, at de måske har svært ved ligesom at tage vare på sig selv. Men man kan sige, at man bliver jo truet på livet på en eller anden måde, fordi vi alle sammen ved, at kræft er en alvorlig sygdom, og en sygdom, man kan dø af. Der er også mange, der ikke dør af kræft, altså bliver helbredt, men der er også mange, der dør af det, og det er det, vi hele tiden hører om, også når vi ser i fjernsynet og sådan nogle ting. Så det er klart, at når folk får at vide, at de har kræft, så bliver de jo bange. Og nogle de kan reagere med at blive vrede. Det kan vi også nogle gange opleve, også de pårørende, altså deres familie kan blive vrede, fordi at de sådan føler afmagt, altså de kan ikke rigtig stille noget op, og så når man bliver ked af det, kan man også blive vred, så sådan, det er nogle af de forskellige reaktioner. Knytter lægerne sådan bånd til patienterne? Altså det tror jeg da nok lægerne gør, men lægerne kan man sige er jo egentlig dem, der ser patienterne mindst. Sygeplejerskerne er jo dem, der ser patienterne mest, fordi patienterne, hvis ikke de er indlagt, men kommer i ambulatoriet til kontrol eller behandling, så møder de jo selvfølgelig lægen. Det gør de også, når de er indlagt, men det er måske 10 minutter om dagen, de møder lægen. Men resten af dagen, der er det jo sygeplejersker og sociale sundhedsassistenter, som vi har også, der møder patienterne. Så altså, man kan sige, at sygeplejerskerne, de får jo tit nogle tætte relationer til patienterne, og det, altså, det kan jo godt være svært en gang imellem, at man kan jo ikke sådan, man er jo selvfølgelig professionel, men man knytter også nogle bånd, eller man synes, det kan være svært, hvis nu for eksempel der ligger
en kvinde i sengen, som er på min egen alder og har små børn, som man sådan ligesom identificerer sig med, så kan det godt gøre rigtig, rigtig ondt, ikke? At se, hvor forfærdeligt det er. Ja. Kan kræft godt smitte? Kræft smitter ikke, nej. Der er nogle enkelte kræftformer, som kan være arvelige. Altså det vil sige, der er for eksempel brystkræft, findes der en type af, som er arvelig. Det vil sige, hvis ens mor eller moster eller en anden har haft det, så kan der være en sandsynlighed for, at man selv får det. Men det er ikke, altså, der findes mange forskellige typer brystkræft, men det er det, og der er også en tarmkræft, som kan være arvelig. Men ellers, altså, så er det ikke sådan så meget det, man ser, men det smitter ikke. No. Det gør det ikke. Ja, så det kan man jo både og, fordi man kan tænke over sin levestil, man kan lade være med at ryge. Rygning er jo virkelig en synder i forhold til at få kræft. Altså, rygning er skyld i rigtig mange kræfttilfælde. Så er der også det, at der er også nogle af de ting, som vi har sådan i miljøet og i det hele taget, nogle giftstoffer og forskellige hormonpåvirkninger, sådan nogle ting, som man har nogle idéer om, at også kan have en betydning. Og så ved man også, at hvis man får for meget alkohol, eller man er for tyk og sådan nogle ting, der er også nogle kræftformer, som kan blive, hvad skal man sige, altså være med til sådan at fremprovokere, at man får kræften. Men det er enormt svært at sige, og selvfølgelig kan man sige, at man jo altid råder, at folk skal leve sundt og spise sundt og dyrke motion og lade være med at ryge og drikke for meget. Men lige præcis med kræft er det sådan så svært, at der er også nogle af dem, som lever et helt vildt sundt liv, som alligevel får kræft. Så vi er ikke herre over det, og det er også det, der gør, at det er sådan en svær sygdom. Nogle midler, der påvirker, at man får kræft. Ja, det er sådan, altså, ja, netop de ting, det er ikke nogle ting i miljøet, og så er det jo så også, der lige tilfældigvis sker en mutation, som det hedder i cellerne i kroppen. Kan man blive opereret for kræft? Det kan man godt. Der er rigtig mange kræfttyper, som man opererer. Man kan sige, at den bedste behandling, det er, altså hvis man finder ud af, at man har en kræftsygdom, så er det, hvis man kan operere, man kan skære det syge væv væk. Og så giver man måske noget behandling som kemoterapi eller strålebehandling eller begge dele bagefter. Men nogle gange så har kræften så spredt sig eller sidder et sted, hvor man ikke kan komme til at operere det væk. Fordi hvis man gør det, så ødelægger man for meget udenomkring. Det er for eksempel, når det sidder i hjernen, at det kan være svært at gå ind og operere det væk, fordi at man kan komme til at ødelægge for meget i hjernen. Så er man nødt til at give kemoterapi i stedet for en strålebehandling. Hvad er en kemobehandling? Kemo er det er ikke et stof, det er mange forskellige stoffer. Det er det er noget medicin, som det er cellegift faktisk. Det går ind og slår alle de her onde celler ihjel. Det slår også nogle af de gode celler ihjel, så derfor man også for eksempel nogle de taber håret, når de får kemoterapi. Det er fordi vores hår også ligesom kommer fra celler, og de celler, som danner håret, de dør også, eller de dør ikke, men det gør, at de falder hen i en periode, så kan håret vokse ud igen, når man er færdig med at få kemoterapi. Og kemoterapi, det kan man få både som piller, og så i det, man kalder sådan et drop, en pose med væske, som løber i en slange ind i vores blodår, det hedder en vene. Nogle har får lagt sådan et drop i hånden, og nogle de har sådan en port, vi får opereret ind under huden. Og de fleste kemobehandlinger, det er nogle, som patienterne kommer ind, og så har de en tid i vores ambulatorium, og så kommer de ind og får deres kemobehandling, og så det kan tage, nogle tager en halv time, nogle tager 6 timer, så går de hjem igen, og så kommer de igen med de forskellige intervaller, afhængig af, hvad det er for en behandling de får for hvilken sygdom. Så kommer de måske ind 8-10 gange og får det her, og så ser man så, hvordan det går med dem.
Det gør det ikke. Det, der gør ondt, det kan gøre ondt at få lagt et drop i hånden. Men det gør ikke ondt at få selve behandlingen. Men der er nogen, der kan blive, altså de kan godt blive lidt dårlige af det. Nogle får kvalme, det er ikke så mange, fordi vi prøver at give noget medicin samtidig, der gør man for at undgå, at man får kvalme. Men man kan blive træt og få det, vi kalder madlede, det vil sige, at man har ikke sådan rigtig lyst til at spise. Og så er der så, som sagt, en del, der taber håret. Og det er både hår og øjenbryn og øjenvipper og hvor vi ellers har hår, de taber det henne. Også nogle, der taber neglene og får nogle problemer med at følelsen nede under fødderne. Men de fleste af de ting er noget, som holder op igen, når man så stopper med at give kemobehandlingen, når man har givet det antal behandlinger, der skal til for at få kræften til at forsvinde. Så det gør ikke ondt, og det gør strålebehandlingen heller ikke. Det foregår inde i sådan en maskine, man bliver kørt ind i. Ja, det er jo som sagt, det går ind og skal have den her tumor til at forsvinde. Så det går ind og dræber tumorcellerne, så tumoren den skrumper ind og allerhelst forsvinder helt.